Hvad tænker I, når I hører ordet racisme? Raceadskillelse. Hvor at de sorte, eller de hvide, de ser ned på de sorte. Sker det også omvendt, tror jeg? Ja, Ja, nede i det tror Afrika jeg måske. Ja, fordi der har de sorte mest magt. Ja. Hvad tænker du, når du hører ordet racisme? Jamen, racisme det er jo sådan, jeg tænker, jeg ved det ikke helt, sådan, folk der hader sorte og hvide, de hader hinanden og sådan noget. Hvad tænker du, når du hører ordet racisme? Der er mange definitioner, men det er jo meget normalt, når man lever, hvor der er forskel på, hvor folk kommer fra. Hvor stort et problem synes du, racisme er? Det er meget store problemer, og det skaber også meget problemer her også i Danmark og i alle andre lande. Tror du, man kan straffes for racisme? Ja, det burde man, men jeg ved ikke, hvad straffen er i Danmark. Det burde være en speciel straf for folk, der er racistiske. Eksempelvis er der i nogle lande, hvor folk, der har stjålet, får et skilt, som de skal gå rundt med i offentligheden, da det er meget mere ydmygende at vise til offentligheden, at man er kriminel, end der at sidde inde i et fængsel. Det vil nok gøre, at folk stopper med det, efter at være blevet ydmyget første gang. Tror du, man kan straffes for racisme? Altså, jeg ved ikke, om man kan, men jeg tror jeg vel godt, man kan. Hvis jeg siger, at man kan straffes med 2 års fængsel højst, synes du, det er rimeligt? Altså, hvis det går over grænsen, så ja. Og hvornår synes du, det går ud over grænsen? Nå, for eksempel sådan et land, hvor de skyder de sorte, og sådan noget der, hvor de hader de sorte, og hvor de skal arbejde og være slaver og sådan noget der. Vi er meningen lige så danske som en hvid dansker. Ja. Hvorfor? Fordi, altså, nu har vi jo begge to gået i skole her i Danmark, og vi har gået til sport, og vi har, vi er jo... Vi laver alt fuldstændig det. Ja, Vi har jo en dansk kultur, ligesom alle andre. Ja. Den eneste forskel, vi det er bare, vi interesserer os for det i, og så er det sådan... Så det er kun hudfarven. Ja. Vil du mene, du er lige så dansk som en hvid dansker? Ja, jeg er jo født i Danmark og sådan, så ja. Så det synes du? Ja, Jeg synes du... Er der sådan nogen, der mener, at det er modsatte, tror du? ja selvfølgelig er det det. Er du træt af det? Nej, det går nok. Ja. Har du nogensinde oplevet nogensinde racisme mod dig? Ja, mange gange. Også heroppe? Nej. Heroppe så er det sådan mest for sjov, vi går og kalder hinanden sorte og perker og sådan. Ja. Men det er ikke sådan... Føler du dig lige så dansk som en hvid dansker? Jeg føler ikke, at jeg er 100% dansk. Måske 90%. Men jeg er heller ikke født i Danmark. Jeg føler ikke altid, at jeg har de samme rettigheder. Eller bliver behandlet på helt samme måde. Selvom jeg har dansk statsborger og ligestillet rent juridisk. Oplever du, eller har I oplevet racisme? Ja. Hvordan? Sådan, når man til fodboldkops og håndboldkops. Også bare i jeres hverdag oplever I det der? Ja, men der er det bare sådan lidt mere for sjov. Men selvom nogen kan godt synes, det er lidt træls. Hvad er det så sket? Hvordan er det så sket, når folk har været racistiske mod dig? Er det så, hvad har de sagt til dig? Ja, fucking udlænding, fuck ud af vores land og... alt muligt shit. Prøv at sige nogle ord. Ja, sådan fucking perk og... Det er ikke jeres land, og I skal bare fuck ud af landet og... Ja. Hvordan føler du sig, når det er sket? Altså, jeg er ligeglad med dem, når de siger det, fordi så har man ikke... Du bliver ikke ked af det? Nej. Overhovedet ikke? Nej. Hvordan føler I, når folk siger sådan noget til jer? Ja. Altså, man vender sig jo nok til det. Men det er jo aldrig særlig fedt, vel? Nej, det er faktisk ikke også fedt. Tag det personligt, når jeres venner joker med det. Altså nogle gange så kan jeg faktisk godt ligge og tænke over det sådan om natten. Du prøver at sige, at du ikke rigtig kan sove på det nogle gange. Nej, altså jeg kan godt sove, men det er bare sådan, nogle gange når det er bare sådan, jeg ikke sådan rigtig kan føle søvn, så kan jeg godt ligge og tænke over, om jeg egentlig synes det er sjovt, om jeg egentlig kan tage det, og så sådan. Hvad tager I mest personligt? Når jeres venner laver racistiske jokes, eller nogen I ikke kender? Det er sådan Det lidt er også, forskelligt. ja, fordi hvis det er nogen du ikke kender, så altså,
så behøver du egentlig ikke at tage det så personligt. Nej, fordi de kender dig jo ikke. Nej, men det kan være, at du men- overhovedet ikke kommer til at møde dem igen jo. Ja, og ens venner, de kender jo en sådan gennem hele livet næsten, ikke? Og så hvis de lige pludselig fører sådan en mega racistisk joke af, eller sådan noget, så bliver man jo også sådan lidt, tak. Men er det ikke træls, hvis det egentlig ikke kender, som for eksempel kalder jeg nære? Altså, jeg føler bare sådan, så er det altså... Jeg tænker bare sådan, altså, hvis det er det, de vil, hvis de vil kalde en nære, så, ja, så skal de da have lov til det, fordi det ændrer jo ikke noget på mig. Jeg bliver jo ikke sådan... Tager du det personligt, når dine venner joker med din farve? Med hvad? Med din hudfarve? Nej. Det er også... Hvad synes du, der er mest træls? Når dine venner laver racistiske jokes, eller når det er nogen, du ikke kender, som er racistisk? Det er selvfølgelig nogen, jeg ikke kender. Ja. Har du nogensinde oplevet racisme? Jeg har ikke følt racisme, men diskrimination. Eksempelvis var der en gang, hvor jeg var gået hen til et boligselskab og klagede over en dansker. Der skete ingenting, men hvis det havde været en dansker, havde de bare taget sagen op med det samme. Hvad føler du om sådan noget? Jeg bliver selvfølgelig sur, når folk er racistiske. Det er det samme, som hvis I boede i et andet land og blev udstillet på grund af jeres hudfarve eller hårfarve. Vi er jo ens, selvom der er sorte og hvide, eller lyshåret, eller mørkhåret, eller rødhåret. Vi er jo stadigvæk en del af det samme samfund, og vi skal have det til at fungere. Tror du nogensinde, at racisme kan blive udryddet? Ja, men der skal meget til. Nej, der er ingen chance. Nej, jeg tror bare, at det kan blive værre.